De Konservative. Din families tryghed. En partiformand bliver valgt af landsrådet, som er højeste myndighed i alle politiske spørgsmål. I 1916 kunne Det Konservative Folkeparti afholde sit første landsråd, og Emil Piper blev valgt som partiets formand. I år 2014 meddelte Lars Barfoed, at han trak sig som politisk leder, og han udvalgte Søren Pape som afløser. På partiets landsråd i september blev Søren Pape formelt valgt som partiformand. Efter valget i år 2015 overtog han også det, man kalder gruppeformandsposten. Konservatismen er en individorienteret samfundsteori, hvor samfundet tilpasses de menneskelige behov, man har, og ikke omvendt. At være konservativ, det betyder i politisk sammenhæng, at man ønsker at forbedre og forny samfundet. Men en konservativ vil altid søge at bevare det bedste af den tradition og erkendelse, vi allerede har, og bruge det som afsæt for en fremadrettet udvikling af et samfund i balance. Derfor ønsker Det Konservative Folkeparti at forandre for at bevare. Konservatismen har ikke noget imod, at samfundet ændrer sig. Ændringer må bare ikke ske for hurtigt, for folk de skal have tid til at kunne følge med. Derfor mener konservatismen, at samfundet skal udvikle sig i sit eget tempo. De erfaringer, der er opsamlet gennem generationer, skal inddrages i forståelsen af samfundet og være rettesnor for den fortsatte udvikling. Det skal sikre, at staten bevarer borgernes respekt og støtte. Gennem denne proces vil de gode elementer overleve, og de dårlige sorteres fra. Lavere skat er en konservativ mærkesag. Skatten i Danmark er for høj og udgør en barriere for vækst, velstand og nye arbejdspladser. De har derfor lagt en ny plan for lavere skatter, der vil give danskerne langt flere penge til dem selv og gøre Danmark til et dynamisk samfund med fornyet vækst og flere job. Hovedelementer i det konservative plan er lavere skat på arbejde, tryghed for boligejerne, bedre mulighed for privatopsparing, billigere dagligvarer, mindre grænsehandel samt bedre vilkår for erhvervslivet. De vil sænke skatten med 40 milliarder kroner årligt frem mod 2020. I Det Konservative Folkeparti er de ligeglade med, hvor folk er født og hvad de tror på. Det afgørende for dem er, hvad de kan, om de er villige til at lade sig integrere i vores samfund, siger Søren Pape Poulsen til avisen. Partiets nye bud på en udlændingepolitik, som snart bliver præsenteret, vil indeholde en konkret formulering om, at det afviser at forskelsbehandle indvandrere på baggrund af nationalitet og religion.